hvad er det lige, man har gang i her? Har jeg følelsen af, at den her er en ægte Alfa Romeo? Man har lavet den her lille fordybning ind i sædet. Det er rigtig godt tænkt. Det er en superflot bagende, som bilen har. Det synes jeg ser rigtig godt ud. Filmen viser, at vi samarbejder med Verdo. Vil du gerne have, at det skal være nemt og enkelt at være elbilist, så er Verdo noget for dig. Hos Verdo kan du leje din ladeboks, men du kan også købe den, hvis du synes, det er bedre. Hos Verdo får du grøn strøm, du får refusion af elafgiften, og så får du måske Danmarks billigste ladeabonnement. Tjek verdo.com/biltesteren. Jeg er taget til Milano i Italien, og det er jeg inviteret af Alfa Romeo for at se den helt nye Alfa Romeo Milano, som den hedder. Og der er en helt speciel grund til, at bilen her den hedder Milano. Det er fordi Alfa Romeo startede helt tilbage i 1910 her i Milano. Og så synes Alfa jo, det er meget sjovt at lige kalde den her nye model for Milano. Der er navnet. Og prøv lige at se fronten her. Scudettoen, som den hedder, fra Alfa Romeo. Den skal vi lige vende os til. Da jeg så det her for første gang her for nogle timer siden, der tænkte jeg, hvad er det lige, man har gang i her? Men når jeg sådan ser den sådan igen her, så synes jeg faktisk, ja, det ser okay ud. Igen, vi skal lige vende os til det, fordi det er jo ikke den her typiske italienske Alfa Romeo Scudetto. Den er lige blevet lidt mere moderne, hvis jeg kan bruge det udtryk. Prøv lige at mærke til hernede også, hvor nummerpladen den skal sidde. Den plejer jo at sidde herovre de sidste mange år på nye Alfa Romeo, men den har man altså rykket ned her under Scudettoen. Bilen er en kompakt crossover, som den er bygget på samme platform som Jeep Avenger. Og alligevel så er der kæmpe stor forskel på bilen, fordi Alfa Romeo siger, vi har taget den her Stellantis-platform og bygget bilen på, vi har bare gjort den endnu mere fed og endnu mere up-to-date. Og prøv lige at se en detalje her, hvor der står Milano på siden af bilen. Det synes jeg ser rigtig godt ud. Jeg hopper ind i bilen lige om lidt, men først så skal jeg lige vise dig, hvordan den ser ud heromme bagpå, for der er rigtig mange fede detaljer på den. Prøv at se her Alfa Romeo-logoet, som sidder her ved siden af dørhåndtaget. Og en røv. Nu ved jeg ikke, om jeg kan få kameramanden med herom bagved. Han er italiener, så det er ikke sikkert, at han lige forstår, hvad jeg gerne vil have. Jo, det vil han. Den her røv, som bilen har, den minder om Alfa Sud tilbage fra starten af 80'erne. Alfa 33 lidt senere. Det er en superflot bagende, som bilen har. I bagagerummet, der kan der være 400 liter. Det er en udmærket størrelse for den her bil. Jeg ved ikke, om du kender Volkswagen Golf. Det gør de fleste. Den kan der være 380 liter i bagagerummet, men den her der kan der lige være 20 liter mere. Og det er sådan et kompakt bagagerum med et lille rum her nedenunder, hvor du kan lægge dine ladekabler. Men ladekablerne de kan også være ude foran. Og det kan det, fordi Alfa Romeo meget usædvanligt har fået plads til en frunk herude foran, som jeg godt lige vil vise dig også. Nu må vi se, om jeg kan åbne motorhjelmen her. Det kan jeg godt. Og her har vi så det her lille rum her, hvor ladekablerne ligger. Det vil sige, at der er endnu mere plads om i bagagerummet til, hvad du nu synes, du vil have med. Det er jo en lille, kompakt bil, og nu har jeg ikke været inde på førersædet endnu at sidde, men prøv at se her, når jeg sidder her, så har jeg egentlig okay plads, fordi man har lavet den her lille fordybning ind i sædet. Det er rigtig godt tænkt, når det nu skal være sådan en lille bil her, at der også er plads til store mennesker heromme på bagsædet. Jeg kan sådan lige være i loftshøjden. Jeg har også sådan nogenlunde lårstøtte her, og så er der altså lige plads til knæene. Der er desværre en kardantunnel her inde i, så der er ikke plads til tre af min størrelse heromme på bagsædet.
Og lad os lige se, hvordan den er herinde bag rattet. Jeg kan så lige komme ind her med mine 186 cm. Skal vi lige have siddet lidt tilbage det her år. Sådan, så lukker jeg lige døren. Og nu sidder jeg for første gang bag rattet i Alfa Romeo Milano. Har jeg følelsen af, at den her er en ægte Alfa Romeo? Ja, det har jeg måske nok. Altså hvis Tonale Stelvio er ægte Alfa Romeo'er, så er den her Milano også en ægte Alfa Romeo. Jeg kan jo godt se, at det er en bil, som er i familie med så mange andre. Den er jo ikke sådan 100% sin egen. Jo, jeg tror godt, jeg kunne vende mig til den her. Jeg glæder mig i hvert fald til at komme ud og køre i den. Det er ikke helt sikkert endnu, hvornår det bliver. Jeg har en idé om, at det bliver sådan sidst på året engang. Prisen, ja, den kender vi heller ikke. Hvis jeg skal gætte lidt på, hvordan den kommer til at ligge rent prismæssigt, så bliver det for den elektriske variant sådan et sted mellem 300 og 330.000 kroner, tror jeg. Hvis ikke der sker sådan endnu en revolution på prismarkedet. Og så skal jeg lige huske at sige her til sidst, at det er en bil, som jo ikke kun er en elektrisk bil. Den her, der hedder Elektrika, og så kommer den også i en hybride, altså en hybrid, og så kommer den som Veloce med 240 hestekræfter. For den elektriske variant, den som jeg sidder i lige nu, der kommer den med en range på lidt over 400 km, og så kommer den med en motoreffekt på, hvad der svarer til, 156 hestekræfter. Jeg når ikke mere nu. Der står en hel hold herude for, som skal ind og snakke om bilen nu. Det blev lidt presset. Det blev lidt hektisk, men sådan er det med de her præsentationer en gang imellem. Jeg håber, du kan lide filmen. Hvis du kan, så må du meget gerne kende et like. Del den, kommenter den, bare du gør et eller andet. Det hjælper os nemlig rigtig meget i det store spil. Tak fordi du kiggede med.